Jeg er rigtig glad for, at jeg har fået lov til at komme her i dag og fortælle omkring autisme og Aspergers syndrom. Og jeg vil specifikt tale om det i forhold til, hvorfor det kan være interessant, og hvorfor jeg synes, det kan være rigtig, rigtig vigtigt at kigge på, hvordan musik kan påvirke personer med autisme og Aspergers syndrom. Både hvordan det kan påvirke dem følelsesmæssigt, men også hvordan det kan påvirke deres hjerner. Jeg er oprindeligt uddannet psykolog, men har været i gang i snart et år med mit PhD her på Center for Funktionel Integrativ Neurovidenskab, som holder til her i huset. Og min PhD handler netop om det her med, hvordan musik påvirker folk med autisme og Aspergers syndrom. Jeg er dog endnu ikke færdig med min studie, så det, jeg kommer til at fortælle jer her i dag, bliver ikke mine egne resultater, men mere baggrund for, hvorfor jeg mener, at der er noget interessant og noget vigtigt at kigge på i den her problemstilling. Og når man fortæller folk, man forsker i musik, så man godt blive mødt af sådan en lidt hundelig tilgang med, at det er noget værre pjattet humanistisk noget, og hvorfor skal vi bruge vores penge og tid på at forske i noget, der ikke udgør en stor samfundsmæssig problemstilling, eller som er i stand til at kurere livstruende sygdomme. Og det kan der jo i princippet godt være lidt om. Men på den anden side, så ved vi også bare, at musik udgør en enorm vigtig rolle i mange menneskers liv. Vi ved, at musik er en universel menneskelig aktivitet. Det at lytte til musik og spille musik eksisterer i alle kendte menneskelige samfund. Og det bliver brugt i mange af de samme situationer og mange af de samme ritualer på tværs af kulturer. Og derfor ved vi også, at musik faktisk kun, eller det er unikt for mennesker på den måde, at kun mennesker har reel nydelse af at lytte til musik. Selvom der er mange dyrearter, der bruger sang i forbindelse med parring eller andre forskellige sangtyper, så har det en kvalitativt anden type end den musik, vi som mennesker bruger. Så derfor er der altså noget helt særligt menneskeligt ved musik, og det rækker meget langt tilbage i vores historie, de her musikalske aktiviteter, så det ser ud til at være ret fundamentalt for os. Vi ved også, at 76% af danskerne mellem 12 og 70 år, de bruger minimum 1 time hver dag på at lytte til musik. Derfor udgør musik altså en substantiel del af vores fritid, og det er noget, som vi selv vælger at bruge vores tid på. Og det synes jeg er ret unikt. Gentagne undersøgelser finder også, at musik bliver betragtet som en af de 10 mest nydelsesfulde aktiviteter, man kan begive sig af med. Og i en dansk undersøgelse har de kigget på, hvad der var det vigtigste for folk. Og der kommer musik ind som den tredje ting efter familie og privatøkonomi. Så derfor mener jeg i høj grad, at det er væsentligt at kigge på, hvordan musik påvirker os, påvirker vores følelser, påvirker vores hjerner. For det, der er grunden til, at vi lytter så meget til musik, det er primært, at det er i stand til at inducere følelser og regulere følelser i os. Vi ved også, at musik er i stand til at aktivere områder over hele hjernen. Når man lytter til musik, så er det ikke kun de sensoriske og auditoriske områder i hjernen, der bliver aktiveret, men det er faktisk også en masse motoriske områder. Fordi vi får lyst til at vippe med foden i takt til musikken, eller vi får lyst til at fløjte, eller klappe, eller danse, eller synge måske. Derfor er der altid en masse motorisk aktivitet også. Og vi ved, at i professionelle musikere, eller meget trænede musikere, der ser vi også en enorm neuralplasticitet. Så hjernen ændrer sig simpelthen, når man bruger meget tid på at spille musik. Vi ved, at musikere, som spiller et instrument, der kræver meget finmotorisk kontrol, vil have større motorisk område, hvis det for eksempel er hånden, så vil håndens område i motorisk cortex være større. Men vi ved også, at det at have stor musikalsk træning faktisk påvirker den måde, man forstår og perceperer musik på. Hvor ikke-musikere typisk vil processere musik fortrinsvis i højre hjernehalvdel, så er meget erfarne professionelle musikere mere disponeret til at processere musik i venstre hjernehalvdel. Og vi kan selvfølgelig heller ikke sige, om det her ser ud til at være nogle forskelle, der er der allerede fra start af. Men meget ser ud til, at når vi bliver bedre til noget, som vi fx gør til musik, så flytter de her områder sig. Og derfor er musik også et ret godt felt til at undersøge hjernens plasticitet. Så det er den påstand, jeg vil komme med her, er altså, at musik på en eller anden måde har en unik karakter i forhold til at påvirke os emotionelt, og især i forhold til at påvirke personer med autisme eller Aspergers syndrom emotionelt. Og jeg vil påstå, at musik måske er bedre og i hvert fald påvirket anderledes end andre typer af sociale og emotionelle stimuli. Her vil jeg især kigge på visuelle stimuli, her i form af ansigtsudtryk. Jeg vil kigge på verbale stimuli i forhold af tale, men hvor det emotionelle udtryk ikke ligger i det semantiske, men ligger i prosodien som måden, hvorpå man siger det. Og endelig vil jeg så selvfølgelig kigge på musik. De fleste af jer har nok en idé om, hvad det vil sige at have autisme eller Aspergers syndrom. Mange kender nogen, eller har set film eller læst bøger omkring, hvad det vil sige, og nogle har det måske endda selv. Og de her to diagnoser er sammen med gennemgribende udviklingsforstyrrelser, NOS, often grupperet sammen under de her autisme-spektrumforstyrrelser. Og det, at man beskriver det som spektrumforstyrrelser,
skal forstås på den måde, at det er et bredt spektrum af meget, meget forskellige artede lidelser. Det vil sige, at man kan have meget forskellige sværhedsgrad, og man kan også have et meget forskelligt symptombillede. Det nok også beskriver, er, at de her diagnoser faktisk ikke er særligt godt adskilte. Det, der adskiller Asperger-syndrom fra almindelig autisme eller klassisk autisme, er, at folk med Asperger-syndrom altid vil have en normal sprogudvikling. Hvorimod folk, der får en autisme-diagnose, vil have forsinket sprogudvikling, og nogen vil aldrig udvikle et normalt funktionelt sprog. De med Asperger-syndrom vil også altid have en normal eller høj begavelse, men det udelukker altså ikke, at man kan have en autisme-diagnose og også have normal eller meget høj begavelse. Vi kender ikke etiologien bag de her lidelser. Vi kender altså ikke årsagen til, hvorfor de opstår. Men vi ved, at det er nogen, som bliver defineret som neurale udviklingslidelser. Så det er formentlig noget, der sker i hjernen efterhånden, som vi udvikler os. Men det er formentlig også noget, der er et stærkt genetisk link til. Der er ikke nogen medicinsk behandling lige nu, som er særlig effektiv til det. Så derfor er det også meget væsentligt, synes jeg, at kigge efter andre måder, hvorpå vi kan hjælpe den her gruppe af mennesker til at få en bedre hverdag. Vi ved, at omkring 1% af danskerne er diagnostiseret med en autismespektrumforstyrrelse. Og de her forstyrrelser er primært karakteriseret ved 3 kernekriterier. Det første det er forringet social interaktion. Vi ved for eksempel, at børn, som senere udvikler autisme, eller hvor man senere vil diagnostisere dem med autisme, generelt undgår øjenkontakt fra de helt små af. De foretrækker at ligge alene. De vil også ofte undgå at bruge de sociale signaler, som andre børn bruger. Det vil sige for eksempel pege på noget, som de synes er spændende, og som de gerne vil dele med nogle andre. Eller kigge på deres forældre eller omsorgspersoner, når de er i situationer, der er lidt usikre, eller hvor de måske er i fare. Så vil normale børn kigge på deres forældre og se, hvis de ser glade og tilfredse ud, så er barnet det for det meste af os. Endelig så ved vi i forbindelse med social interaktion, at de her børn meget tidligt ikke smiler på samme måde, som andre børn gør, og de udvikler ikke det her sociale smil, som man ofte kender fra spædbørn. Det andet kriterie er kommunikationelle vanskeligheder. Op til 50% udvikler aldrig et fuldt funktionelt sprog, og selv de, der gør, ved vi, har stadigvæk meget bizarre karakterer til deres sprog. De vil være meget rigide i deres sprogbrug, og mange vil have det, der hedder ekolali, som er sådan en fuldstændig fast gentagende af det, der lige er blevet sagt. Nogle vil gentage alt, hvad der bliver sagt, lige meget hvem der siger det, hvorimod andre vil have en tendens til at kopiere det, som er blevet sagt af en person, der er vigtig for dem, så vil de kopiere det med fuldstændig samme toneleje og samme dynamik i sætningen, som det, de har hørt før. Og de vil øvrigt finde det stærkt frustrerende, hvis den her sætning bliver brugt i sammenhængen, som er forskellige fra det, de er vant til. Endelig så ved vi i forhold til kommunikation, at børn med autisme eller Asperger-syndrom ikke spontant orienterer sig mod tale, ligesom små børn ellers gør det. Vi ved, at de ikke rigtig foretrækker babytale, den her meget ekspressive måde at tale til børn på en meget højt toneleje. De foretrækker heller ikke deres mors stemme over andre kvinders stemme, og de reagerer ikke på deres eget navn. Det sidste kriterie er de her afgrænsede gentagende stereotype, adfærdsformer, interesser og aktiviteter. Og det er nok dem, som de fleste af os tit associerer autisme og Asperger-syndrom med. Det her med at vide enormt meget om et eller andet lille specifikt emne, og vide det helt ned i det mindste detalje, og gengive det, og gengive det, og gengive det, og egentlig være lidt ligeglad med måske at høre, hvad andre mener om det, fordi de ved det hele allerede. Det, der også kan være med det her, det er, at det tit også har form som rutiner, det vil sige, det er ting, de gør, og det er super frustrerende for dem, hvis de bliver afbrudt i de her rutiner. Hvis de ikke får lov til at gøre de ting, de skal gøre, eller som deres rutine ligesom byder dem, så vil det næsten udvikle sig til et angstanfald. Så derfor så er det også meget vigtigt, at de har faste rammer, og at der er nogen, der er opmærksom på, at de har brug for at udføre de her rutiner. Det, som jeg primært kommer til at snakke om her, det vil være forringet social interaktion og forringet kommunikation. Da de her to ting ligger meget op af det følelsesmæssige, og da det også er meget elementære elementer af musik generelt. Udover de her 3 kernekriterier, så ved vi, at alexitymi, der kan ses som et personlighedstræk, også er ret udbredt blandt den her gruppe af patienter. Alexitymi betyder basalt set bare uden ord for følelser. Og det betyder egentlig, at de har rigtig svært ved at identificere følelser, og ved at adskille følelser fra kropslige signaler. De kan fx have en knugende fornemmelse i maven, og være lidt i tvivl om, om det betyder, at man egentlig er ked af det, eller at man måske bare har ondt i maven. Og det gør selvfølgelig også, at når man har svært ved at finde ud af, hvad det er for en følelse, man har indeni, så har man også rigtig svært ved at sætte de rigtige ord på den. Og derfor betyder det også, at når andre folk fortæller, jeg blev rigtig glad over det og det, eller jeg følte mig enormt lykkelig over det og det, så har det ikke rigtig nogen resonans i dem selv, og derfor er det også svært for dem at forstå, hvad mener andre egentlig, når de bruger de her ord om noget.
Det her det har fået mange til at tro, at folk med autisme eller Asperger-syndrom, de er meget følelsestomme, de er meget kolde, fokuserer meget på objekter og går kun op i den her lille interesse, de har. Og det er slet ikke rigtigt, for de har masser af følelser. Det, de mangler, er simpelthen bare den her adgang til dem, og deres følelser bliver i højere grad lukket lidt ned, fordi de bliver frustreret over, at de simpelthen ikke har kontakt til dem på samme måde. Ja, det der oprindeligt fik mig til at få lyst til at kigge på musik i forhold til autismespektrumforstyrrelser, er det her citat af Temple Grandin, der er en meget, meget højt fungerende kvinde med Asperger-syndrom. Hun har skrevet rigtig mange bøger omkring, hvad det vil sige at have Asperger-syndrom, og hvordan hun oplever verden, men faktisk også fokuseret meget på alle de fordele, der er ved at have sådan en lidelse som den her. Den måde, man oplever verden på, giver en adgang til en masse specifikke informationer, som kan bruges i sammenhæng, hvor vi andre måske ikke er helt lige så fintunede. Men hun beskriver simpelthen, at music leaves her cold, she finds the sounds pretty, but in general she just doesn't get it. All the fuss about music leaves her mystified. Og jeg tænkte, det var alligevel påfaldende, at der fandtes mennesker, der slet ikke blev emotionelt berørt af musik. Og det har også faldet mange andre musikpsykologer påfaldende, og det er blevet gengivet rigtig mange gange, i forbindelse med det her med, at folk med autisme nok ikke blev særlig emotionelt påvirket af musik. Men da jeg så begyndte at læse lidt ind i litteraturen, fandt jeg ud af, at det her citat, det er bare et udtryk for nøjagtigt den samme variation, som vi finder i alle os andre. Der er også altid nogen, som synes, musik er fuldstændig ligegyldigt, og som faktisk helst bare vil have stillhed, hvis de kan få det. Hvorimod andre synes, det er rigtig spændende og bruger meget tid på det. Og faktisk allerede i de første beskrivelser af autisme, sådan som vi kender det i dag, nemlig af Leo Kanner i 1943, der beskrev han i 9 ud af de 13 cases, som han havde, børn med specielle musikalske evner og specielle musikalske interesser. Han beskriver blandt andet den her dreng på 2,5 år, der kan synge 20-30 sange, og deriblandt en fransk vuggevise. Og det, der gør, at det her det er ekstraordinært, det er, at det er en dreng, som ikke har udviklet noget sprog. Han har aldrig sagt et ord, men han kan synge sange fra den ene ende til den anden på flere forskellige sprog. Han beskriver også det her andet barn, der i en alder af 1,5 år kan genkende 18 symfonier, og bare ved de første anslag af symfonien kan identificere, hvem komponisten er. Og det er altså ret store talenter. Og når man ser det her, så kan man godt undre sig lidt over, at der ikke er flere, der synes, at det måske var noget, man lige skulle kigge lidt mere på. En af de få, der har kigget på det, er Pamela Heaton, der også er min vejleder for det her projekt. Og hun har fundet, at generelt har både børn og voksne med autismespektrumforstyrrelser rigtig stor interesse for musik. De bruger meget tid på at lytte til musik, og de bruger faktisk også mange penge på at købe musik og musikblade. Så for mange af dem er musik måske deres specielle interesse. Vi ved også, at selvom børn ikke spontant orienterer sig mod tale, så orienterer de sig faktisk spontant imod musik. Og de foretrækker at lytte til musik over sproglige stimuli. Samtidig ved vi også, at de er bedre end normalt udviklet til at identificere toner, og der er faktisk meget større prævalens af absolut gehør blandt folk med autismespektrumforstyrrelser. Blandt normalt udviklede ligger det på omkring 0,1, men omkring 10% af folk med autismespektrumforstyrrelser vil have absolut gehør. Og det, der måske er mest overraskende ved det, er, at et af forudsætningerne for at udvikle normalt gehør, absolut gehør som normalt udviklet, det er, at man har en genetisk prædisposition, og at man bliver eksponeret til musik meget tidligt i ens liv. Man skal have musikalsk træning, ellers udvikler man det ikke. Men Pamela Heaton har i et relativt nyt forsøg vist, at børn med autismespektrumforstyrrelser, dem der har de her særlige fintuning over for pitch og tone, de er i stand til at identificere og reproducere de her forskellige toner, fuldstændig uden at have haft nogen som helst form for musikalsk træning, fuldstændig uden at komme fra et musikalsk hjem, eller nogle af de ting, der normalt forudsætter absolut gehør. Så det er altså ret interessant. Hun har også undersøgt andre elementer af musikperceptionen, såsom intervaller og konturer i musik, og fundet, at folk med autismespektrumforstyrrelser generelt processerer det nøjagtigt, ligesom alle vi andre gør. De er hverken bedre eller værre, end vi andre er. Og hun har også fundet, at de er nøjagtigt lige så gode som os til at identificere følelser udtrykt i musik, og det er jo lidt overraskende. Desuden, når man spørger dem, hvorfor de lytter til musik, så siger de, at det gør de for at inducere og regulere følelser, og for at føle et tilhørsforhold med de andre mennesker, der lytter til den samme type af musik. Så overordnet set, så er der altså ingen forskel på den her måde, at de forstår følelser eller noget som helst andet i musik på, sammenlignet med os andre. Og det kan man godt undre sig lidt over. For vi ved, når vi kigger på andre typer af sociale og emotionelle stimuli, som f.eks. ansigtsudtryk, så vil de fleste af os nok helt spontant og intuitivt
lægge mærke til, at der er et billede af en pige, og på det ene er hun glad, og på det andet er hun ret trist. Det vil ikke være det, man lægger mærke til, hvis man har en autismespektrumforstyrrelse. Man vil sikkert se mange ting på det, men det vil ikke være det, der falder en naturligt at lægge mærke til. Hvis man beder dem om at fortælle mig, hvilken emotion er udtrykt på de her billeder, så vil de godt være i stand til det. De kan faktisk gøre det næsten lige så godt, som vi andre kan, men det tager dem længere tid. Og det er jo så lidt svært at finde ud af, hvorfor det er. Men man kan måske få et hint ved at se på, hvordan deres hjerne bearbejder de her stimuli. Når vi kigger på et emotionelt ansigtsudtryk, så ved man, at normalt udviklet generelt aktiverer fusiform face area, der, som det lidt lyder, er et område direkte specialiseret til at processere ansigtsudtryk. Det aktiveres mindre i folk med autismespektrumforstyrrelser. Og en struktur i hjernen, der hedder amygdala, der er specialiseret i emotionelle signaler, men også især i signaler, som har en social værdi for os, den aktiveres helt spontant i normalt udviklet, men overhovedet ikke i folk med autisme. Og sidst, som også er ret interessant, er så, at folk med autismespektrumforstyrrelser rent faktisk aktiverer nogle ekstra områder, som vi andre ikke gør. De aktiverer blandt andet den struktur, der hedder precuneus, som er associeret med arbejdshukommelse og med opmærksomhed. Og det har fået rigtig mange til at foreslå, at de simpelthen bruger en tillært strategi for at afkode emotioner i de her ansigtsudtryk. De går ind og analyserer på dem, kigger på forskellige elementer, såsom vender mundvigerne op eller nedad, er der smilerynker omkring øjnene, og deraf kan de så dedutere sig frem til, hvilken emotion det er, de udtrykker. Vi ved også, at når man kigger på den måde, som folk med autismespektrumforstyrrelser kigger på ansigter, så er den markant anderledes for det, vi andre gør. Til højre har vi her den måde, vi andre normalt kigger på, som er fra det ene øje til det andet, ned til munden og tilbage igen i sådan en trekantsbevægelse. Og det vil vi mere eller mindre gøre hele tiden, mens vi kigger på et ansigt. Folk med autismespektrumforstyrrelser har generelt tendens til at kigge på nogle irrelevante elementer af ansigtet. De vil tit kigge ude i konturen eller omridset af ansigtet, og de bruger generelt også mere tid på at kigge på mundregionen. Det, der så er vigtigt ved det her, det er faktisk, at hvis man beder dem om at kigge, ligesom vi andre gør, kig på øjnene og kig på munden, så sker der to ting. Først og fremmest bliver de meget bedre til at identificere følelserne, der bliver udtrykt i ansigtet. Og for det andet, så normaliserer deres hjerneaktiveringer. Det vil sige, deres aktiveringsmønster ligner fuldstændig det, som vi ser i normale. De aktiverer altså ikke spontant de her rigtige strukturer, men de kan gøre det, hvis de bliver instrueret til det. Og det, som er lidt vigtigt ved det, det er jo, at de her strukturer altså ikke på nogen måde er defekte i den her gruppe af mennesker. Men at de bare har brug for ekstra hjælp for at kunne aktivere de rigtige hjerneområder. Lidt det samme finder vi, hvis vi kigger på prosodi, altså den måde, hvor vi udtaler ting på, om det er på en glad eller trist måde. Og vi ved, at de generelt er rigtig dårlige til at forstå affektiv prosodi. Det processeres i raske eller normalt udviklede mennesker, i superiortemporal gyrus på højre side. Og der kan vi altså se, at folk med autismespektrumforstyrrelser har slet ingen aktivitet der, når de lytter til tale med meget prosodisk eller affektiv prosodi. Til gengæld så aktiverer de en struktur, der hedder inferiorfrontal gyrus, som også er associeret med opmærksomhed og de her ting. Og det får simpelthen mange folk til at foreslå, at nøjagtigt det samme, som gælder for ansigtsudtrykkene, nemlig at de har den her analytiske, kompensatoriske mekanisme, gælder, når det kommer til tale. Det, der er ekstra ved tale, det er, at de her affektive, prosodiske cues, som gør, at vi kan bestemme, hvorvidt noget er glad eller trist, det er faktisk nøjagtigt de samme psykoakustiske cues, som afgør, om musik er glad eller trist. Vi ved, at glad musik og glad tale generelt ligger i et højere toneleje. Det spænder over flere toner og er meget hurtigere i tempo. Hvorimod trist tale eller trist musik tit vil ligge på et dybere toneleje. Det vil spænde over færre toner normalt, og det vil have et langsommere tempo. Så det er lidt mærkværdigt, at de faktisk er i stand til at genkende følelser spontant i musik, men ikke i tale. Der er indtil videre ikke lavet nogen studier, der kigger på, hvordan hjernen aktiveres, når folk med autismespektrumforstyrrelser lytter til emotionel musik. Det er det, jeg er i gang med. Og det, som bliver rigtig spændende, det er at se, om de aktiverer, ligesom vi her kan se, at normalt udviklet gør. Det her det er et review af alle studier, der er blevet lavet inden for de seneste 10 år eller sådan noget, omkring emotionel processering af musik. Og der finder de her strukturer i limbiske og paralimbiske områder, som er dem, autister og folk med Aspergers syndrom normalt har svært ved at aktivere spontant. Så det, vi håber på at kunne finde ud af, det er, hvorvidt at de rent faktisk kan gå ind og aktivere de her strukturer spontant, når de lytter til musik.
Om der er et eller andet unikt ved musik, der gør, at det har en mere direkte følelsesmæssig effekt på den her gruppe af patienter, end andre typer af sociale og emotionelle stimuli har. Eller om tilfældet er det samme, som vi har set med det andet, at der også her er tale om en kompensatorisk effekt, at de måske benytter nogle andre hjernestrukturer til at kompensere for de her spontane defekter, de har, og om man også i musik kan gå ind og instruere det væk. Så perspektiverne for det her er jo selvfølgelig, at hvis musik rent faktisk viser sig at have en eller anden særlig kvalitet, der gør, at det er mere emotionelt, end emotionelle udtryk er og emotionelt tale, hvilket ellers ligger så fundamentalt i de fleste af os, så kan vi rent faktisk bruge det i mange forskellige sammenhænge. For det første kan vi kigge på, hvordan kan det være, hvad er det i musik, der er anderledes, end det er i f.eks. ansigtsgenkendelse og tale. Og noget af det, man kunne forestille sig her, er, at musik ikke rigtig tvinger folk til at indgå i en social sammenhæng. Musik er godt, fordi du kan lytte til det alene. Du kan slukke for det, når du ikke gider at lytte til det mere. Du har meget stor kontrol over det selv, og det kan måske være en af de ting, der gør forskellen. Derudover kan vi overveje, om der kan være nogle terapeutiske effekter af at lytte til emotionel musik. Man kan for eksempel forestille sig, at hvis folk med autisme har den her intuitive, emotionelle følelse, når de lytter til en bestemt slags musik, så kan de rent faktisk eksperimentere lidt med den her. De kan opleve den flere gange, de kan få den til at ændre sig, og derved måske blive bedre til at identificere deres egne følelser i andre kontekster også, men også til at forstå, hvad det er, andre folk mener, når de sætter ord på de her følelser. Få til at få en eller anden sådan emotionel resonans i dem selv også. Endelig kan man håbe på, at nogle af de her fælles prosodiske cues, der er mellem tale og musik, kan blive så godt indlært gennem musikken, så de måske kan blive overført til talen, og derved gøre det lettere for nogle af de her personer også at forstå det, vi mener, når vi egentlig siger noget i enten glad eller trist toneleje. Endelig tænker jeg også, at det måske kan være en rigtig, rigtig god ting for forældre, der har børn med autismespektrumforstyrrelser. Og måske i virkeligheden mest for forældrenes skyld. For når vi kigger på nogle af de her deficits, så kan man godt forstå, at forældrene engang imellem savner den her tætte emotionelle kontakt. At de har lyst til at kunne give deres børn noget og kunne interagere stærkt emotionelt med deres børn. Og det kan være, at musik kan være en del af det. Endelig kan man som det sidste måske meget, meget spekulativt overveje, hvad der sker, når man lytter til musik igennem lang tid. Man ved, at man ved at spille musik kan ændre hjernen, men vi ved faktisk ikke særlig meget om, om det at lytte til musik kan gå ind og påvirke hjernen på nogle måder. Men man kunne forestille sig, at hvis det her med at lytte til følelsesmæssig musik går ind og aktiverer limbiske og paralimbiske strukturer, normalt associeret med sociale og emotionelle stimuli, så kan det være, at de bliver forstærket, at de her strukturer på en eller anden måde bliver aktiveret mere, fordi de normalt er understimuleret, og at det generelt har en positiv effekt. Og det tror jeg generelt var det, jeg vil sige. Så jeg siger tak for opmærksomheden, og tak til mine vejledere. Og jeg vil også lige slutte af med at sige, at vi mangler stadigvæk forsøgsdeltagere, så hvis nogen af jer skal være interesseret i at være med i et scanningsstudie eller noget andet, så må I meget gerne sende mig en e-mail, så skal jeg fortælle jer lidt mere om det.